I dag der skal vi lave en lifting jack, eller som Arvind Gupta kalder det, en lift, hvor man kan løfte tunge ting med hjælp af hydraulik. Og det han fortæller på sin video, det er, at man skal bruge forskellige ting, og man skal ligesom lave en gaffel-lignende ting, som kan løfte noget tungt. De ting, han bruger til at lave den her lift med, er alt sammen noget, du kan finde hjemme hos dig selv. Du skal bruge ispinde, og du skal bruge sprøjter. To indgangssprøjter med en fleksibel slange på. Så sætter du det sammen, sprøjterne med slangen på, så du kan suge noget farvet vand op i, så man kan se funktionen ved hydraulik. Du sætter de to sprøjter sammen med hjælp af plastikslangen, og så skubber du det andet stempel på sprøjten op, sådan så man kan se funktionen. Så skal du lave huller i ispindene. Du skal lave tre huller i hver ispind med en nål. Og hullet i midten skal du bruge til at sætte ispindene sammen med to og to. Du tager noget kovertråd og forbinder de to pinde. Du kan ligesom lave en løkke på den ene side og så sno det, så det kommer til at hænge sammen, så de kan bevæge sig. Så kan man klemme det sammen med en lille tang. Så kan man se, at de kan fungere som sådan en gaffel. Og så kan man sætte dem sammen. Flere her er der sat 6 pinde sammen, så de får sådan en gaffel-slange-lignende funktion. Dem skal man lave 2 af. Og så skal man sætte det sammen, og man skal sætte den ene sprøjte fast, det ene stempel fast på selve liften. Så skal du lave nogle aflange huller op foroven i en tværgående pind, sådan så liften kan køre foroven. Det hele skal fastgøres til et stykke karton forneden, så det ikke kan bevæge sig. Så kan man se den farvede væske, når du skubber sprøjten frem og tilbage. Så løfter liften sig, og hvis du hiver sprøjten, så trækker den sig ned igen. Øverst op, der kan du sætte et stykke karton på, og du limer selvfølgelig på den tværgående pind, og lægger kartonet på, sådan så du kan sætte en ting på foroven, som du kan løfte. Og så har du lavet en helt din egen lifting jack. Man kan se her, at den kan køre i de her riller. Her er der sat en tung genstand på. Ikke alt for tung, men lidt tung, som så kan løftes op og ned. Det er sådan, hydrauliksystem fungerer. Prøv en gang selv. Skub i sprøjten og hæv den tilbage, så liften kommer ned igen. Her er der nogle af Arvind Guptas elever, der har forsket lidt i det.